I tidernes morgen, et sted i det mørke Iran, var der endnu en krig. Hvad de sloges om, står hen i det uvisse, men det gjorde ondt på rigtig mange uskyldige mennesker. Mahmoud var et af disse mennesker. Selvom han havde arbejdet lidt for modstandsbevægelsen og vist sin utilfredshed over landets interne magt og kontrollering af dets borgere, så blev han stadig meget overrasket, da han pludselig stod og bankede på med deres store kampvogn og deres hemmelige afhøringsenhed på den lille families dør. Mahmoud blev ført af små og snirklede veje til et meget stort borglignende kompleks og smidt ind i et koldt og mørkt rum. Her sad han og frøs helt alene i mange timer, inden der kom en hætteklædt mand og spændte ham fast i nogle håndjern, der hang ned fra loftet. Mahmouds mareridt var først rigtig ved at starte nu, da pisken og tommelskruerne høvlede ned over den trætte og udsultede menneskelignende krop. I ugevis blev han udsat for den grusomste tortur og hjernevask af, hvor slemt de vestlige landes krigsførsel i det ellers så fredelige Iran havde været. Mahmoud, der troede på, at de allierede styrker kom og befriede de undertrykte borgere i det strenge militærdiktatur, blev stille og roligt overbevist om, at demokrati og frihed, det var ikke virkelige ting. Det var noget, der var opfundet af fjendens herre, kun for at tiltrække så meget støtte fra landets borgere som overhovedet muligt. Fatima gik hjem og anede ikke, hvad der var sket med Mahmoud. Hun havde for ikke så længe siden født deres første lille pige, og stod nu helt alene og bange for, hvad fremtiden ville bringe. Der gik flere uger, inden Mahmoud kom hjem igen. Han var træt, udsultet og bange for alt omkring ham, og besluttede at flygte ud af landet for ikke at udsætte sin kone og nyfødte datter for det samme som det, der var sket med ham. Mahmoud opsøgte en menneskesmugler og gav ham alle familiens penge, så de kunne blive ført i sikkerhed i et fremmed land. Men der var desværre kun råd til, at han kunne komme afsted, så han måtte efterlade dem alene hjemme. Det var en lang og meget besværlig tur, men til sidst endte han i Danmark og stod nu ude foran Sandholmlejren, parat til at starte et nyt liv i frihed. Mahmoud snakker med de ansatte pædagoger, og han får at vide, at der er noget, der hedder familiesammenføring, så hans kone og barn også skal komme hertil og i sikkerhed. Og vupti, så var de her. Der gik ikke længe, før Ali kom til verden. Det brød Atef sig bestemt ikke om, for nu var det jo ikke rigtig tid til hende mere. Og efter et godt stykke tid, så blev familien udsluset i det danske samfund. De flyttede til den lille provinsby Nørre Vemmelse, som ligger oppe nordpå, i et lille bitte beskyttet hus. Og så hurtigt som muligt skal de to børn starte i daginstitutionen Det Gyldne Lam. Det Gyldne Lam er en menighedsbørnehave, der koncentrerer sin pædagogik ud for danske kristne traditioner. Ataf og Ali er de eneste børn med en muslimsk baggrund. Det medfører nogle udfordringer, som børnehaven springer ud i med åbne arme, for som deres motto er, vi er alle mennesker, og vi skal alle være her. Men børnehaven er ikke blevet indført i den lille families baggrund, og det viser sig hurtigt, at der er større problemer, end de lige regnede med. Ataf sidder en dag inde på stuen og leger med en anden pige. De leger med dukker. Pigen vil lægge dukken til at sove. Ataf bliver meget sur og begynder at råbe af hende og slår hende i maven. Hun løber derefter ud på legepladsen, skarpt forfulgt af en pædagog, der prøver at få beroliget hende. Herud går det også helt galt, for Ataf kan ikke finde ud af at lytte til, hvad de voksne siger. Ataf synes også, at pædagogen er svag, og hun har heller ikke noget som helst respekt for hende. I børnehaven er der en madpolitik om, at man skal spise sundt. Den vil Ali ikke rette sig efter. Han vil kun have toast med Nutella med i madpakken. Børnehaven har flere gange prøvet at få forældrene i snak om hans mad, men faren bliver meget sur over, at de skal bestemme, hvad Ali må have med i madpakken. Han råber, at så skal det ikke mere være tilladt at have svin med, da det er det mest usunde, man kan spise, for ikke at tale om meget, meget ulækkert. Da børnehaven gentagne gange har forsøgt at få en konstruktiv dialog med forældrene om, hvad der kunne gøres for børnene, har de igennem ledelsen fundet ud af, at der skal laves en indberetning. Der er så mange problemer og uro i familien, og det er meget vanskeligt for sagsbehandlerne at snakke med Mahmoud og Fatima om børnene. Med det resultat, at Atef og Ali hurtigt bliver fjernet fra deres forældre, og de bliver sendt i en plejefamilie langt, langt væk fra hjemmet.